Det her er den gamle Kong Frederik 9.s bro i Nykøbing Falster, som består af en vejbane og et jernbanespor. Og det er ikke nok, når den nye Femern Bælt-tunnel åbner, for der skal være to spor til højhastighedstogene. Derfor er man nu i gang med at bygge endnu en bro ved siden af den gamle. Vi skal følge støbningen af den dybeste bropille i dag, og vi skal også ud og sejle og se på byggeriet fra søsiden. Velkommen til endnu en episode af Vi bygger forbindelsen. Når Femern Bælt-tunnelen åbner, er det ikke kun for biler, men også for hurtigere togforbindelse til Tyskland. Det kræver dog, at hele jernbanestrækningen på 120 km fra Ringsted til Rødbyhavn opgraderes. Ja, så er den første beton til den bropille, som vi skal støbe i dag, kommet. Vi skal have en små 100 kubikmeter beton i bropillen. Men inden at vi når dertil, så skal vi lige have taget en betonprøve. Og det er det, vi er i gang med her. Så skal vi lige tjekke den i vores laboratoriebil. Vi tester, om betonen har den kvalitet, og se, om den har den rette styrke. Inden at vi går i gang med selve støbningen. Der er gang i den, kan jeg se. Ja, og heroppe, der har vi vores store tagterrasse. Det blæser godt heroppe. Ja, men udsigten kan ikke blive meget bedre. Vi er ved at bore de pæle, som skal udgøre fundamentet til den nye bro. Og da hele Ringsted-Femernbanens formål er at etablere det spor nummer 2 på hele strækningen, så bliver vi nødt til at etablere en ny bro syd for den eksisterende, hvor vi kan etablere spor nummer 2. Hvor lang er broen? Cirka 300 meter. Det lyder jo ikke meget. Nej, det er det jo heller ikke. Du kan jo se det derfra og dertil. Men det er en super spændende opgave. Det er drømmeprojektet, helt klart. Er det det? Ja, altså for det første er det jo ikke hver dag, at Banen Danmark går ud og laver en ny bro over vand. Så er det en klapbro. En klapbro, der skal fungere for en elektrificeret jernbane. Og at få en jernbanebro til at fungere med en klap og et stærkt strømsanlæg. Det er kompliceret. Okay. Og super spændende. Det vil da være et af de projekter, jeg vil være allermest stolt af. Nu løber betonen via pumpen ned under jernbanesporet nede i det rør, som vi ser her. Ja. Og så over i bropillen, som er herude for enden af klappillen. Det, at vi har betonslangen ned under jernbanen, er også et element i de her jernbanesikkerheds ting her, som vi hele tiden arbejder op imod. Lollandsbanen kører forbi her, og det er det, der er karakteriseret ved hele vores arbejde her, at vi laver det langt, langt overvejende med jernbanen i drift. Vi fortsætter processen med betonbil, tilpasning af armeringen dernede, løftning af stålrørene efterhånden, som vi arbejder os op til havbunden, hvor de her pæle bliver afsluttet. Og hvor mange biler er det, der skal komme med beton? Ja, det er cirka 10 biler, der kommer med de her små 100 kubikmeter, som vi skal bruge i den her pæl, som vi er i gang med her. Det tager en 5-6 timer. Vi har været nødt til, inden vi overhovedet kunne begynde at arbejde i det her område, for det er et meget lavvandet område. Der har vi været nødt til at uddybe 50.000 kubikmeter havbund for at få vanddybde nok til vores arbejdsfartøjer. Og det har vi også måttet der langs dæmningen. Men da hele området ligger i Natura 2000-området, så skal vi jo gøre, hvad vi kan for at forhindre uhensigtsmæssige miljøpåvirkninger af området. Og det der er vores anlægshavn. Den har vi også måttet etablere, og den bliver fjernet bagefter, når vi er færdige. Hvad er det for en båd, vi kommer ombord på her? Det er en af vores slæbebåde. Sådan der. Ja, tak. Hvad er det for et arbejde, I har gang i?
Jamen, der er vi i gang med at bore de her store betonpæle, som den nye bro er funderet på. Der placerer vi to pæle, så det er sådan et pælepar, og så på et senere tidspunkt, så støber vi dem sammen med det, man kalder et søjleåg. Og det er så oven på de her søjleåg, at man så placerer de her brofag, som vi er ved at støbe inde på land. Og I bor jo virkelig dybt ned. Altså, vi bor typisk omkring en 35-40 meter ned i havbunden her i Guldborgsund. Ja. Det er sådan lidt en kontinueret proces med at bore ned i undergrunden og fjerne det materiale, som vi selvfølgelig skal, når vi borer. Og så monterer vi efterfølgende de her armeringskurve ned i den her stålcasing, som følger med ned, når vi borer. Og så hælder vi så til sidst selvfølgelig betonen i. Ja. Og vi forventer sådan set, at vi kan støbe sådan et pælepar om ugen. Nu er vi kommet sådan hen til dæmningen, vi er forbi broen. Hvad er det for et arbejde, I laver her? Jamen det er så en af vores andre arbejdsfloder, hvor at, vi, som man kan se, er i gang med. Og vi breder de her spunsjern ned. Ja. Så det, de kommer også rimelig langt ned. Ja, de kommer pænt langt ned i jorden, så går vi i gang med at bygge den nye banedæmning op til det nye spor, når vi får forbindelsen til Tyskland. Ja. Og det gør vi som sagt ved hjælp af sådan et vibratorhoved, som man kan se sidder på det ene af spunsjernene derinde. En god dyb lyd. Ja, det er det. En god bas. Hvordan er det for dig at være med på det her projekt? Ja, men det er super spændende. Det er der ingen tvivl om. Altså det er, som sagt, har jeg ikke tidligere i min karriere været med til at bygge så stor en bro ude på vand. Og kan man sige, rent teknisk, så indeholder det her projekt alle facetter simpelthen. Det er rigtig spændende. Faktisk er den bropille, det er den bropille, som skal allerdybest. Cirka 38 meter under havoverfladen med den pille, som vi har her. Hvorfor skal den så langt ned? Jamen, den kalk, der er her i Guldborgsund, den er ret porøs i det. Det er den. Så vi skal helt derned for at finde styrke nok i kalken til, at vi kan stå der. Det, vi er i gang med her, det er en af de fem bropiller, som skal bære den nye klapkælder. Klappen på broen. Ligesom. Klappen på broen, ja. Det skal være ikke så stærkt, eller? Nej, det er en større konstruktion, som kan tage hele klapmaskineriet og bevæge klappen derinde. Der, hvor klappen for alvor sidder fast. Den bliver understøttet af fem bropiller, hvor vi støber den første af de fem i dag. Ja. Og hvor mange skal I lave i det hele? Vi skal lave 29 i det hele. Her på produktionspladsen, der støber vi de nye brofag. Det er fag nummer 2, som vi er i gang med. Vi er lidt længere fremme med fag nummer 1 herude. Okay. Og så bygger vi formen op til de brofag, som skal støbes her, og så ellers sejles ud til den nye jernbanebro. Her skal vi støbe 11 fag. Vores projekt skal være færdig efter påsken 26 med alle vores udførelsesaktiviteter. Og når vi så er færdige, så kommer elektrificeringsprogrammet ind. Den gamle bro skal faktisk også opgraderes. Vi skal have noget forstærkning, og vi skal også lægge nye spor på. Men vi bliver nødt til at etablere den nye bro først, og når den så kan ibrugtages, så bliver lokalbanen, Lollandsbanen, lagt over på den nye bro og kører på den. Og så kan vi lave opgraderingen af den eksisterende bro. Så det bliver efter mit projekt, kan man sige.